Hvad så? Hvad så? Velkommen til. Tak skal du have. Nå, hvem er du? Jamen, jeg er flyver, 26 år gammel og rapper fra Skagen. Jeg har været og hørt lidt af det musik der. Og jeg kan godt lide den der lidt, hvad kalder man, den der lidt retro-dansk rap, lyd, ja, du kører. Ja, fedt. Jamen, det er også helt bevidst, at jeg går efter den lyd. På min egen vej, se om I kan fange mig, I kan rende mig. Hør mit navn i den sang, og jeg skal brænde dig. Ja. Det er den slags musik, jeg selv sætter pris på. Jeg hører ikke så meget af det nye danske musik. Hvad skal man kalde det? Det er meget mixet. Ja. Det er ikke så råt. Nej. Så det var helt bevidst, at jeg tænkte, nu skulle vi tilbage med den rå tone, ja, i dansk rap. Det var faktisk det, jeg spurgte om næste. Det er fordi, du savner lidt den gamle... Den gamle garde, kan man kalde det. Ja, lige med, præcis. Vi er jo vokset op på Nian og LOC og Yogan og alle de der rå gutter, ikke? Den gale pose og alt det der. Ja. Det var tider. Det var det nemlig. Hvor man tænker på i dag, der er det jo meget, det er jo meget autotune, det er meget, det jeg næsten vil kalde for dansk mumble rap, ikke? Jo, lige præcis. Men det er fedt, at man har nogen som dig, der ligesom siger, prøv at vi skal bringe den gamle danske hiphop tilbage. Ja, det er jo ikke, altså, folk må jo gøre, hvad de vil. Jeg disser ikke dem, der bruger autotune, men det er bare ikke noget for mig i hvert fald. Hvad er inspiration og vision for det? Jamen, inspiration... Jeg er jo vokset op i en tid, nu er jeg født i 97, ikke? Jeg er vokset op med rapmusik, kan man sige, helt tæt på, kan huske noget af det første, det var sådan noget Boogie TV, man skulle hjem og se på DR, hver fredag, hvor de viste Eminem og 50 Cent og alle dem der fra USA, man sad derhjemme foran TV'et, ikke? Ja. Og det har sådan set bare fulgt med lige siden, den der fascination af det. Jeg har altid haft en eller anden lyst til at skulle rap, men jeg har aldrig helt vidst, hvor jeg skulle starte hen, hvad skal man sige, min teenage, hvor jeg lavede lidt rap, men det var sgu bare rim, der lød seje, ikke? Ikke rigtig noget, der havde med hold i virkeligheden. Så efter jeg blev ældre, så fandt jeg ligesom mig selv i musikken, og synes lige pludselig også, jeg havde noget, jeg gerne ville ud med, et budskab. Det er en meget vigtig ting for mig i min musik, jeg laver, at det skal ligesom have et budskab. Der er mennesker, der er deprimeret, de har ondt. Det er måden, staten har kreeret det her samfund. Jeg ved ikke, ligesom jeg startede gerne med, jeg skal bare spille smart, fordi det har jeg hørt alle de andre rappere gøre. Nu skal jeg spille smart, nu skal jeg snakke om damer, nu skal jeg snakke om stoffer, jeg skal snakke om fest og så videre. Og lige præcis. På et tidspunkt, så bliver man jo bare træt af det. Man bliver træt af, altså det er jo fedt nok i starten, hvor sådan, det er det, man hører, at andre laver. Men så begynder man ligesom at tænke, jeg har mere at byde på, som du også selv var inde på. Ja. Jeg har mere at byde på. Jeg vil gerne begynde at beskrive, hvad har jeg været igennem. En af mine egne visioner for den musik, jeg laver, det er ligesom, jeg vil gerne prøve at relatere til folk, sådan så folk også kan forstå, at det ikke er forkert at føle, som du gør, eller være igennem de ting, du har været igennem, men det hele drejer sig om, hvordan du kommer igennem tingene, ikke? Jo. Så det er jo det, musik kan. Jo, det er jo det. Det er en rejse. Jeg synes også, så nu har jeg været i gang med at lave som flyver i snart 3 år. Ja. Og der er jeg også vokset helt vildt og lært mig selv at kende meget, synes jeg, hurtigt, ikke? Ja. Men noget, jeg lige hæfter mig ved egentlig, som er interessant, det er det der, du nævnte ved, at i starten, der laver man bare det, man synes, der er nice, eller synes, der lyder sejt, ikke? Og, og ligesom de andre gør. Og det gjorde jeg jo også, som sagt. Jeg havde en sang, som skulle udgives, som også bare var sådan lidt, gangsterstil-agtigt, ikke? Ja. Som der var indspillet, og den var mixet helt færdig, og den skulle bare sendes til master, og så er den klar til at blive udgivet. Så sad jeg lige og hørte på den, inden den skulle sendes til master. Så kunne jeg mærke, er det noget, jeg har lyst til, at min mor skal høre det her? Ja. Ikke? Så kunne jeg bare mærke, nej, det var slet ikke det image, jeg gerne ville give af mig selv. Mm-hmm. Så derfor gik jeg tilbage til min producer, så vi bliver nødt til at skrotte det her. Det kunne han ikke helt forstå, nej. Fordi han har brugt mange timer på det, men det var bare ikke det image, jeg ville give af mig selv, og det kunne jeg lige pludselig høre, da det skulle til at udgive sig sådan nogle ting, ikke? Det er også jeg lige pludselig troede, at det skulle gøres på, rap skulle gøres på en måde, ligesom de andre gjorde, men da det så kom til stykket, så havde jeg lyst til at gøre det på min egen måde, ikke? Så kan man mærke, at der er et eller andet i mig, der siger, at det skal jeg ikke, det her. Ja. Og det tror jeg også, at der man ligesom finder ud af, hvem er jeg som musiker? Lige præcis. Hvad vil jeg, altså, som du selv siger, hvad vil jeg gerne give videre af mig selv, og det er vigtigt at være ægte i det, man laver, ikke? Men hvad så, når du har været ude og spille koncerter og så videre? Hvad er følelsen før og efter? Kan du beskrive det? Jamen, det er en proces, fordi inden op til, kan jeg godt mærke, en uge op til, så begynder der at ske et eller andet. Ja. Og det kommer ligesom tættere og tættere på. Og dagene op til, der går jeg simpelthen i boks. Der skal jeg bare ikke forstyrre sig noget som helst. Jeg er bare meget fokuseret på det, jeg skal ind og levere.
Og øver mig også, og du ved, holder generalprøve for mig selv. Og foran min kæreste hjemme i stuen. Så jeg kommer vel forberedt til mine shows. Og så er det som om, du ved, timerne før, så begynder jeg sådan virkelig at kunne mærke adrenalinen, ikke? Altså nærmest som en løve i et bur. Og så når man kommer på scenen, så al den energi, der har hobet sig op, den eksploderer bare. Det er den fedeste følelse i hele verden. Jeg er helt enig med dig. Ja. Jeg har det sådan, jeg har det lidt ligesom, hvis jeg skulle til eksamen i skolen, for eksempel. Ja, lige præcis. Så jeg har ikke rigtig kunne mærke noget, før lige før man skal op på scenen. Der kan jeg mærke, at det begynder at krible i kroppen, og jeg har, altså, hver gang jeg har spillet koncert, lige om det har været små eller større koncerter, så har jeg altid haft den her med, jeg stikker af. Jeg kan stadig nå det. Men jeg ved jo også, lige snart jeg kommer op på scenen, så lever jeg mig fuldt ind i det. Jeg lægger ikke mærke til selve angsten for alle de mennesker, der står og glor på mig. Og når først man kommer ned fra scenen igen, så vil man gerne op igen. Ja. Jeg vil gerne op og fortsætte. Ja, man bliver afhængig af det skidt. Det gør man. Man bliver afhængig af, for det er så fed en følelse, at du ligesom får den her bekræftelse. Folk kan sgu lide det, jeg har selv skabt. Energien og den fokus, der rettet mod en, ikke? Hvad nu, hvis der for eksempel havde været perioder, hvor du ikke havde været ude og spille koncerter et stykke tid osv.? Det har der været hen over vinteren primært. Jeg spillede den sidste koncert, altså sidste år i sommeren, og så havde jeg først den næste igen i april i år. Ja. Så det var ligesom, der var nogle ting med noget sygdom i familien også, der gjorde, at det hele lige blev sat på standby i vinterperioden. Men det synes jeg også, altså efter jeg havde haft en pauseperiode. Det var ikke noget skidt egentlig, fordi får man bare nogle nye briller på, synes jeg. Greb det an på en lidt anden måde, altså med en lidt anden vinkel. At holde pauser, det tror jeg også altid er sundt, fordi man kan godt blive så indet i det, man laver. Det er ligesom, jeg har det sådan, når jeg skriver musik, det er i perioder, så kan der gå måneder imellem. Men så er jeg også bare lige pludselig tændt, og så kan jeg skrive flere tracks i løbet af ingen tid. Ja. Og så arbejder hjernen også på højtryk, ikke? Så er det sgu sundt lige at få den der pause, tror jeg. Lige præcis, for man kan hurtigt blive fanget i den. Ja. Og så er det, man taber sin kreativitet, og man taber sin gejst, ikke også? Jo. Så jeg kan så godt genkende det der. Og til folk, der sidder og ser med, som eventuelt også er musikere, jeg er helt sikker på, at de også kan relatere til det. Det her med, at nu har det gået rigtig godt for de seneste par tracks, jeg har udgivet og så videre. Det er super fedt, og jeg har været ude og spille koncerter og så videre. Men lige pludselig så mærker man bare sådan en skriveblokade, og man begynder at føle, ej, nu dykker det hele. Ja. Der er det der, man skal tage en pause. Lige det er det, man ligesom skal sige, okay, nu puster vi ud, så kan vi fokusere på noget promotion, vi kan fokusere på nogle andre ting. Ligesom fodre sig selv ved ligesom at sige, det her har jeg lavet, det vil jeg gerne vise til jer, og så videre, ikke? Det er det, fordi man kan ikke forcere sin kreativitet, altså man kan ikke tvinge den frem. Og det her, hvis man prøver, så mærker man også bare, at det, der kommer ud, det er ikke ret godt. Det er nemlig ikke. Jeg ser lidt på min kreativitet som en slags åndelig ting, ikke? Altså det er også, altså, ligesom livet og hele jorden, der puster ind og puster ud, der vil altid gå op og ned. Lige præcis. Ikke? Lige præcis. Det er bare go with the flow. Hvad med i forhold til fremtidige projekter? Har du noget, du ved, noget på lager, som du er i gang med at lave nu? Og... Ja, fedt, du spørger, fordi jeg er i gang med at lave min første EP. Jeg har udgivet 4 singler indtil videre. Mm. Og nu tænker jeg, nu er det på tide at udgive et projekt. Ja. Så det bliver på 5 numre, 5 helt nye numre. Ja. Alle sangene er skrevet, og næsten tracksene er næsten også færdige produceret. Jeg skal bare op og have vokalen indspillet. Er der sådan en bestemt, jeg ved ikke, om du vil røbe nu, om der er en bestemt rød tråd? Altså, jeg er sgu bare mig selv og ærlig og... Jeg har nogle ting, jeg vil ud med. Det er med nogle skarpe holdninger og meninger. Jeg vil sige, nu har jeg lige lavet den, der hedder Livet i udkanten. Lever livet i udkanten. Det er hårde vilkår, ja det er udmattende. Når jeg kigger på min by, alting forsvinder. Snart er det eneste, der tilbage, hvor tiden smitter. Som er min seneste release. Ja. Og den skulle have været på EP'en. Men jeg valgte så at udgive den som en single, for folk lige skulle vide, at jeg stadig er i live, ikke? Ja. Og så har jeg også mit første sådan... Vil jeg kalde det personlige nummer, hvor det handler om mig selv og sådan mine egne følelser og tanker. Det var bare et punkt, jeg også tror, jeg lige skulle modnes til. Og nå til at kunne skrive om mig selv også. Ja. Ja, for det er noget at skridt at tage. Ja, det er det. Fordi især hvis det er nogle lidt sårbare ting, eller sådan, hvad skal man sige, ikke? Lige præcis. Det glæder jeg mig til at udgive. Ja, det kan jeg godt forstå. Bor jeg jo i en lille by her i Skagen, og folk ved godt, at jeg laver musik heroppe. Det hænder, at jeg bliver stoppet, også når jeg er ude at handle, og sådan, det er ikke dig, der flyver. Ja. Og teenager, der vil have selfies og sådan nogle ting. Det er så fedt. Ja. Det er det, der er fedt, ikke? Så er jeg sgu lige glad, om min video har 10 eller 10.000 afspilninger. Jeg kunne ikke forestille mig noget mere vigtigt som musiker, end at kunne give andre folk noget på den måde. Det er jo selve, altså, det er sgu anerkendelsen.
jeg lever for, altså, ja, jeg lever for i mit musik. Det er sgu ikke hverken pengene eller viewsene eller noget som helst. Nej. Nu var jeg jo også ude at spille koncert i går, og det gjorde jeg ganske gratis. Fordi jeg er jo stadig en upcoming musiker også. Så det er jo mere at tilbyde sig selv. Det har jeg også erfaret mig, at jobs avler jobs. Ja. Jeg har haft her hen over sommeren nogle privatjobs også. At, og det kom så, at jeg spillede her i Skagen i forsommeren. Det kan man også sige til opkommers, der ser det her, at der er ikke, altså i starten skal man ikke regne med at tjene penge på det, man laver. Du skal ud og tilbyde dig selv, du skal ud og sige, at jeg vil gerne ud med min musik. Præcis, som jeg altid har sagt, altså jeg er klar til at spille hvor som helst, når som helst. Om så er det to mælkekasser på en mark, ikke? Så stiller jeg mig. Så gør man det. Jeg har bare erfaret mig, at det er virkelig noget, der giver god respons, at hvis man kan få publikum med, og for eksempel ved min sang Livet i udkanten, i outroen, der siger så, lad mig høre sige, udkanten, ikke? Så udkanten, så får folk med på den måde, det synes de bare, det er voldfedt. Ja. Så det ikke bare bliver sådan en karaoke-optræden. Men... Nå, jeg vil gerne fortælle lidt om, hvad jeg ellers laver ud over musik. Ja. Jeg er på TikTok. Min TikTok den eksploderede, fordi jeg begyndte at vise de dyr, jeg har hjemme i stuen. Okay. Jeg har krybdyr, slanger, jeg har en fugleedderkop, skildpadder, geckoer, øgler. Alle de vilde dyr. Ja, det er ikke katte eller hunde. Nej. Det har været en stor passion for mig, lige siden jeg var barn. Så ved siden af musikken og TikTok generelt, der går jeg og passer de her dyr og hygger med dem. Jeg har nogle avlsprojekter i gang. Og jeg har faktisk taget noget med, som jeg tænkte, hvis du havde lyst til at smage på. Selvfølgelig. Siger aldrig nej. Det er noget, Emil og jeg, vi har stablet på benene. Bestilt fra spiselige insekter. Okay. Ja, du... det skulle være fremtiden, siger de jo også. Ja, de siger, det skulle være ekstremt sundt. Så jeg har sådan fire bøtter her med. Vi har melorm, så har vi græshopper, så har vi fårekyllinger. Og Jesper fårekylling ligger der. Ja, ja. Ja, der er mange Jesper der. Og så har vi nogle buffalo larver her. Jeg har selv smagt på dem og så videre. Det... Jamen, skal vi ikke tage en sammen? Lad os gøre det. Jeg synes sådan en græshop der, den lød spændende. Ja. Ret vildt, at du vælger det største og det grummeste. Sådan er det, altså. Skal det være, skal det være. Der har vi sådan fætter der. Det er utroligt proteinholdigt, og det skulle være utroligt sundt. Lad mig lige læse, fordi jeg har trænet en del engang, så 48 gram per 100 gram, at det er sat med noget, der rykker. Hold da kæft. Jamen, skål. Lad os gøre det. Det er jo ganske ufarligt. Mm. Jeg synes, det har sådan en smag af svampe. Ja, nu vokser det lidt i munden på mig. Så det kan godt være, at det her lige skal klippes ud. Det var lige halen. Det var ikke, fordi det smagte skidt. Jamen, nu har jeg jo fået lov til at vælge en. Er der en, du vil anbefale? De der. De er ikke særlig store. Der er god smag i dem. Jamen, lad mig prøve et par stykker af dem, så. Der er sådan nogle buffalo larver der. Kommer du her med en hel buffet, så kan jeg prøve lidt af hver. Blandt selv insekter. De knaser. Ja, der har sådan en speciel smag. Ja, og så alligevel ikke. Det har en meget neutral smag, synes jeg. Det er slet ikke noget, der skræmmer mig væk i hvert fald. Men i hvert fald, hvis der er nogen af jer, ser her, som tænker, vi har en person, vi rigtig gerne vil have frem, eller I rigtig gerne vil have, vi laver et interview med osv., så skriv det i kommentarfeltet, så tager vi fat og finder en ny person, som vi godt kunne tænke os at snakke med og høre historier osv. Tusind tak, fordi at du ville være med. Jo, tak, fordi jeg måtte. Det var en fornøjelse. Og tak for din historie. Det selvfølgelig. Super tak, fedt. Fordi jeg måtte dele den. Og held og lykke med projektet her. Jo, tak. Jeg håber, og det tager fart. Ja. I lige måde, mand. Så ses vi på toppen. Det gør vi.